Vi har opstillet en bane til øvelse eller træning med fokus på at styrke færdigheder inden for ski. I denne bane indgår flere små øvelser, der har fokus på de forskellige grundelementer inden for ski. Styrke, balance, koordination og derudover spændstighed. Banen er opstillet således, at den så vidt muligt minder om ski og derved styrker inden for denne sport. I den første øvelse er der sat fokus på lårstyrke og balance, da dette spiller en stor rolle på ski. I denne øvelse er det vigtigt at komme ned i en vinkel på 90 grader for at styrke låret, samtidig med at man lander på balancebolden. Balancebolden gør, at man kan træne balancen og lære at kunne kontrollere lårmuskulaturen ved ustabilt underlag, som der også forekommer på ski. Derudover foregår springet i øvelsen også fremad, hvilket også medvirker til, at det er sværere at holde balancen. På ski har man også en fremadrettet fart. I den næste øvelse er der sat fokus på koordination og hurtighed, da dette også spiller ind på ski. Øvelsen er desuden også velegnet, i det springene til siden virker som en erstatning for sving på ski, da den styrker musklerne, vi til daglig ikke bruger. Efterfølgende bliver der fokuseret på springstyrke og koordination. Her springes der over bænken samtidig med, at man skal lande inden for pælene. Denne øvelse har samme effekt som forrige, dog styrker den i højere grad styrken af ens spring og derved spændstighed. Der stiges op på bænken og fokuseres her på balance og koordination. Ved denne øvelse vil bænken rykke sig til siderne, da den er placeret ovenpå de smalle pæle. Derudover er bænken forholdsvis smal, hvilket også gør det sværere at balancere. Et sidste element i denne øvelse er, at mens man bevæger sig over bænken ved rotation, skal en bold gribes fra hver side. Rotationen i sig selv gør det svært at holde balancen, og samtidig skal man kunne koordinere at kunne gribe en bold, hvilket gør det ekstra udfordrende. Disse uvante situationer styrker inden for ski. Til sidst afsluttes banen med spring over hække og plinte af forskellige højder, hvor der fokuseres på spændstighed og springstyrke. I denne øvelse ses et stående spring over hæk ved brug af arme. Springstyrke bruges til at komme op, indtil man når et toppunkt. Udover at der bruges spændstighed og springstyrke, bruges også teknik, balance og styrke til landing. Næste spring foregår fra hook, altså med forspænding og uden brug af arme. Her bruges springstyrken igen til opdrift, indtil toppunktet nås. Til sidst ses et skridt frem til hook.